forudsætninger for liv på andre planeter end Jorden. Indtalt af Silas og Christian, Syvende B og Syvende Rød. Hvilke forhold skal der være, for at der kan være liv? For at der skal være liv, skal der både være ild, vand og temperaturen må hverken være for høje eller lave. Vi får lige en kommentar fra Silas. Jeg kunne tage, jeg vil faktisk gerne lige indskyde, at der skal være en atmosfære, og der skal være tyngdekraft. Fordi ellers flyver det jo alting væk, og så kan det jo fungere ordentligt. Har læst en bog. Ja, det var så min kommentar. Indtalt af Christian og Silas, 7. B og 7. Rød. En grund til, at vi vil finde liv på andre steder end på jorden, er, at så vi kan finde flere ressourcer. Det er spændende at finde andet liv og forskning og andre ting viser, der er tegn på intelligens, vil man nok prøve at kommunikere med dem. Det vil være meget overordnet interessant. Er det ikke også rigtigt, Christian? Jo, det er meget interessant. Som sagt har vi lige fået et agreement for en meget anerkendt projekt her i landet. Indtalt af Christian og Silas, 7. B og 7. Rød. Er det ønskeligt at finde liv på andre planeter? Ja, det er meget interessant for os mennesker. Og det er både spændende, og forskere mener, at vi er ved at løbe tør for ressourcer. Hvad siger du, Silas? Jeg er fuldstændig enig med dig. Det er vores store mangel på olie fremmer snart sin undergrund, og snart kan vi ikke bruge for hele verden. Altså i 250 siges det, at der skulle være 9 milliarder mennesker på jorden. Så vi har brug for et sted at have folk og få nye ressourcer. Indtalt af Silas og Christian, 7. B og 7. Rød. Hvordan vil vi kunne finde liv på alle planeter? Der må vi finde liv på alle planeter, der er den rumraket og Sputnik bare det nye. Og så kan vi sende den op til den planet, vi ønsker. Og så kan den der brænde og tage en masse prøver, så vi kan se, om der er liv, eller skulle der vand. Og så skulle vi se, om der har været liv. Og hvis vi er heldige, så kan mennesker tage op med en rumfærge og tage en masse prøver tilbage fra rummet til jorden. Og undersøge, om der var tænder og lignende. Indtalt af Christian og Silas, 7. B og 7. Rød. Lavet af Silas Christian, 7. B